Hey guys! Det er længe siden. Jeg skal til Tinderbox med min lillebror. JK. Han skal ikke med. Jeg skal hen til mine veninder om sådan en halv time faktisk, så jeg burde faktisk tage mig lidt sammen og gøre mig klar. Altså bro, jeg har sådan 20 minutter tilbage. I'm actually crying, because jeg stresser. Anyways, look at my boots. Altså jo, jeg har bare sat masser af tøj, alle mulige fis. Og så må jeg håbe på, at jeg har nok tøj, ellers så låner jeg bare for mine venner. I have a little backpack, der tager med mig. Vi ses der. Ja, jeg skiftede til taske så. Fordi jeg tror, at kuffert bliver så alt for kompliceret. Okay venner, ignorer lige min kærestes spil i baggrund. Men hør, jeg skal aldrig tage en bus igen. Det var noget af det pinligste ever. Jeg skulle tage min bus ind, og jeg kunne ikke sætte det sådan fast ved de der sæder der. Så der var sådan 3 mænd, der skulle hjælpe mig med det, og jeg tænkte bare, oh my days. Og vi brugte 20 minutter på, at jeg skal aldrig tage en bus igen. Oh my god, det var noget af det pinligste. Hey guys, det var det mest pinligste bustur, jeg nogensinde har haft. Så vi er på vej hen til Astrid. Alright guys, we're almost ready. Yeah. Hey guys, this is our outfits. This Sasha babs. Nu går vi skal cykle derhen. We are here. Der er ikke så mange, fordi vi er her ret tidligt. Og vi prøver lige at finde ud af, hvor Lamin han skal spille. Fordi vi skal ikke tage en forkert scene, og vi skal være aller for os. Forstår du? Vi har lige fået noget mad. Vi venter. Gratis mad. Ja, gratis mad. 2 timer i kvarter til Lamin kommer, så... Okay venner, det begynder at regne, så folk begynder at tage os. Do we like the fit? Der er en time til Lamin spiller. 25 minutter til larm. Oh my god, guys! Fornøjelse at stå heroppe til Tinderbox. Tinderbox, alle der står på den plads. Lav lige noget larm for studenterne! Vi blev færdige med Lamin, så nu har vi skiftet til Plaza. Status er lige nu, at Thor er blevet færdig med hans opdragelse. My leg is in pain. Det er svært. Venner, jeg gik tilbage til Astrids hus, fordi jeg skulle skifte tøj. Men vi render bare rundt. Det regner sådan enormt meget, men det kunne have været værre. Jeg håber på et bedre vejr i morgen. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men status er, at vi tog til Magic Box, og det er meget voldeligt her. Altså, på det gode måde, der er god stemning, og et par god energi. Hvor lang tid er der tilbage? 17 minutter. 17 minutter til Casey's venner. Vi ses i morgen. Hey guys, jeg er hos Lukas nu. Anyways guys, ham her han skal allerede afsted om lidt. Og jeg skal sove.
Ew. Nogle bukser. Nå, tytte. This is my outfit. Jersey, shorts, bælte, solbriller. Okay guys, jeg har min chauffør lige her. Ja, jeg gad ikke at tage, jeg tror ikke at jeg gad at tage bussen. So she saved me, she's lifesaver. Altså jeg kan virkelig ikke se pigerne, så jeg render virkelig bare rundt. Vi har fået Astrid, og vi har fået Sanja. Alright guys, så kan I se! Hey guys, tredje dag. Jeg er virkelig træt. Klokken er 16. Håkon spiller nu, så jeg må komme til min stærks optrædelse. Green Day spiller derude. Jeg kender kun en af deres sange. Jeg ved ikke, hvornår jeg tager afsted. But I'm eating ice cream. Jeg er hos min kæreste lige nu, jeg ved ikke hvor. Han skal lige hente lidt pakke eller andet. Okay guys, get ready with Esther. Kæreste var der også i går. Han var også med hans ven, jeg var sammen med mine venner. Ja. It's 17:34. Nu er mit hår, og nu er det der er i baggrunden. And this is my outfit. Er hele med? Okay, så film sådan er hele med. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal afsted. Men... Altså, hvad filmer du lige nu, Lukas? Altså, selvfølgelig skal jeg tage min solbrille, men jeg ved ikke, om solen er der. Yes! Lad være med at Jeg kan mærke, det støvregner lidt. Jeg håber ikke, det regner mere, end det gør nu. Men ellers har jeg lånt min kæreste hoodie. Men jeg skal mødes med nogle andre piger, fordi de 2 andre Tanja og Astrid, de arbejder frivilligt, så ja. Hey guys, jeg har fået en lærke nu. Og de andre. Okay guys, det er moonshine nu, Lisa! Altså, vi ved ikke, hvad planer lige nu. Vi holder en pause. Hvad kan ikke her? Lærke og Fred, jeg ved ikke, hvor de tager hjem lidt tidligere, ikke også? Ja, de tager hjem lidt tidligere. Lisa og jeg, vi finder... vi finder nogle andre mennesker at være sammen med. Ja, både pigerne! Jeg er med Rose lige nu. Skal jeg tage en blitz på? Okay, lige nu. Vi gik frem og tilbage. Vi gik først til Magic Box, så gik vi tilbage til Plaza-koncert, fordi vi ville gerne have Spectre. Men så tænkte vi, okay, vi gider ikke videre. Ja. Så nu står vi i kø for Magic. Altså, vi går frem og tilbage lige nu. Wish us luck, I guess. Guys, det var kaotisk. Vi blev lucky lidt skubbet, og så var der var sådan 2 mænd, der sådan skændte vand over det. Og begyndte at råbe, lad være med at skubbe, og sikkerhedsvagterne begynder også at råbe, lad være med at skubbe, og alt muligt. Ja, vi er kommet ind nu, så vi er på vej hen til nogle andre veninder. Hey, her er min råd til jer, der skal til Tinderbox næste år. Hvis det regner, så tag en regnjakke med.
Og du kan altid booke en garderobe, hvis det er. Tag en tom flaske med. Du bliver altså virkelig dehydreret. Og du kan godt fylde op derhen. Tag behagelige sko på, for det jeg har oplevet første dag, da jeg tog de der boots på. Ja, min ben was in pain. Og til sidst, have det sjovt. Du kan være mange steder derhen. Du kan tage til Moonshine, du kan tage til Magic Box, du kan tage til 2 forskellige koncerter, fordi der er 2, der starter på en gang. Ikke altid, men ja. Du kan altid tage til en bar, du kan spise, du kan slappe af. Så have det sjovt, det er det vigtigste. Peace out.